kommunevalg 17. Vi sætter handicap på dagsorden. Et valgmøde med fokus på handicap og samarbejde. Mød toppolitikerne ved kommunevalget i Ringsted. Hør deres løsninger på lokale udfordringer, vi stiller dem overfor. Onsdag den 18. oktober kl. 19.00 til 21.30. Café Ingeborg, Knud Lavard Centeret, Exercerpladsen 3. Arrangør er Danske Handicaporganisationer i Ringsted. Det er onsdag den 18. oktober kl. 19.00, Café Ingeborg, Knud Lavard Centeret i Ringsted.